Hi, good day. Mine demo here. Mit naun ea Wayan Karang. O ya ea in local guide ea Bravo Tours. Ya istamo fra in Maid Sme U. Som kele Bali. De liga I Indonesia. Bali lega order grala una Ecuador. So Bali ha tropis klima. Me hoi luft for the hill. Daily warm temperature. Grown natur. Maid Finstrand o Bali ha to active vulcana. Lokale specialist tre gange om den. Og vi duer komme et ris, og I kan se mange flot risterrasser. Bali er den eneste ø, hvor hinduisme er den dominerer. Så 0,5% er 4 millioner mennesker her på Bali er hindu, og jeg er hindu. Der er mange templer og hindus kultur, og lokale dagligliv, og lokale traditioner er meget anlis. Or interesting for Etsy. Jeg tæller dans og klar som jeres guide her på Bali. Mange tak.